Hej Tyr, så blev det juli måned, og jeg er sikker på, at du er lige så spændt som mig på de kort, som jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg lige sige, at det her det er en generel læsning, og hvis du ønsker budskaber kun til dig, så vil det altså kræve en privat læsning. Du kan skrive til mig enten på min YouTube-kanal eller på min Facebook-kanal, din klaverjant, Vickis Tarot. Du kan finde min ydelser og mine priser og en beskrivelse af alle mine ydelser under tjenester på min Facebook-side. Der er nemlig dagligt nogen, der skriver til mig, hvad tingene koster. Så det er altså der, du kan finde det. Så vil jeg lige sige, at den her video, den selvfølgelig gælder alle, som har Tyren i sol, måne eller ascendant. Når det så er sagt, så lad os komme i gang, fordi ej, hvor er det altså spændende. Man kan sige, du står altså i en situation, hvor du er ekstra opmærksom og målrettet. Vi har nemlig stævnes konge, og det er jo sådan, at for at få en stav så stærk, som den kongen står med, så har han altså brugt en masse energi og tid og kærlighed, og rigtig plejet om noget, så det kan vokse sig stort og stærkt. Så du skal spørge dig selv, hvad er det, at du har sat dit øje for? Hvad er det, du vil knokle for? Eller hvad er det, du vil kæmpe for? Hvad er det, du gerne vil opnå? Det er i hvert fald ret væsentlige spørgsmål at stille sig selv, når vi har stavenes konge. Når det så er sagt, så er han en fighter. Så der er altså et sted, hvor du sætter alle sejl ind. Det kan være kærlighed, det kan være arbejdsmæssigt, det kan være i forhold til din egen personlige udvikling. Men du er i hvert fald målsat, og du gør, hvad der skal til. Når det så er sagt, så kan jeg ikke lade være med at sige, at der også kommer noget kærlighed til dig, fordi vi har bærernes knægt. Og bærernes knægt, han kommer med kærlighed. Han kommer med en overlevering, og nogen kalder ham oven i købet prinsen på den hvide hest. Og det gælder altså også, selvom at du skulle være mand, der sidder derude bag skærmen og ser den her læsning, uanset hvilket køn du så skulle være til. Vi har den her prins. Han er jo også målsat. Prøv at se, altså hesten vil gerne den ene vej, men prinsen, han har altså øje for noget andet. Så der er altså noget du har særlige øjnene for. Og jeg kan ikke lade være med at sige, at for nogle af jer, der har I altså set kvinden eller manden i jeres liv, og så sætter alle scoringsknep ind for for at få den her udkårende. Det kan også være den anden vej rundt. Bærernes knægt, han kommer altså med en forandring. Så er du sat i et parforhold, og kan du slet ikke genkende til det her, så ved, at der i hvert fald er noget øget kærlighed på vej ind i dit liv, og at du altså bliver særligt målsat. Det kan være din datter, eller du selv venter dig, og i den forbindelse kommer der kærlighed ind i dit liv. Men hvor med alting er, så spørg dig selv, hvad er det, du er så fokuseret på, fordi du har altså valgt at placere din energi et særligt sted. Læg lige mærke til, at hesten altså er i bevægelse, men det går altså ikke super hurtigt. Så vi er ikke ude i, nu har jeg ikke så meget forstand på heste og hestesprog, men det er i hvert fald ikke en galop, vi er ude i. Vi er nok mere ude i det, der hedder at skridte og gå. Det går lidt langsomt, men det går i det mindste fremad. Når det så er sagt, så har vi The Fool. Altså, jeg synes, det er fantastisk. Indtil videre, så har alle stjernetegn fået fjolset, og fjolset kommer altid med en ny begyndelse, et nyt eventyr, noget nyt og spændende, der skal til at starte. Og så er man lidt mere modig, og det er jo fedt at være modig. Det er fedt at komme ud og
få lidt vind i håret og mærke suset i sine vener. Så måske du skal ud og rejse. Måske at det her nye kærlighedseventyr får nogle nye begyndelser til at åbne sig for dig. Det kan også være, at du er ude og, at du er på camping, og i den forbindelse lærer en masse nye mennesker at kende, der ligesom får dig ud over stepperne og får trådt ind i det her nye univers, som du virkelig ønsker dig. Fordi vi har altså den her døråbning, og du er kommet ud på den anden side. Du er startet på det her nye eventyr. Så står du og er tyr, og kan du ikke rigtig mærke det her nye eventyr, så ved, at når vi taler om det spirituelle, så er der altså nogle gange forsinkelser på. Jeg ved godt, at jeg rigtig tit kommer med, at det er inden for de næste 3 måneder, eller inden for de næste 3 uger, men man kan ikke altid regne, eller man kan ikke regne med tid, når vi taler om det spirituelle. Så for nogen er det her altså først noget, der sker om et år, fordi det er forskelligt, hvad tid vi er født på, og hvad årstal vi er født. Nogle er teenager, og nogle er allerede pensioneret. Bare lige for at slå den på plads. Det næste kort, du har fået, det er 9 mønter, altså. Hvor heldig har man lov at være. Man skulle da næsten have været tyr i den her måned. 9 mønter handler om at få en øgning rent økonomisk. Så måske du lige skulle logge ind og se, hvad står der på kontoen. Har du arvet nogle penge? Har du fået lønforhøjelse? Det kan være en årlig eller en månedlig bonus. Det kan være et engangsbeløb i det kan være, at du har købt et skrabelod, og så du vinder en gevinst der. Men det er et engangsbeløb, der kommer til dig, fordi vi har kvinden, som har den regnbuefarvede kjole på, og for enden af regnbuen, der findes der en pose guld. Så der er et engangsbeløb. Det er ikke noget, der kommer ind hver måned. Det er et beløb, og det behøver ikke at være særlig stort, men det er nok til, at det kan give lidt farve i tilværelsen. Jamen altså, hvor fantastisk er det ikke? Så har vi de store bjerge om i baggrunden, og bjerge handler om at have været gået igennem en svær tid, og det har føltes som at bestige Mount Everest, men du står altså for enden af den her trappe, og det er ligesom bag dig, så nu er du ligesom klar til det her nye eventyr, som venter på dig. Og så er det jo ikke overhovedet i vejen, at der så også lige kommer en lille pose økonomisk gevinst oveni. Det er også sådan med de ni mønter i det hele taget handler ofte om vores helbred. Så har dit helbred skrantet, apropos bjergene i baggrunden. Har det skrantet her på det sidste? Har du slås med noget sygdom, og har du haft svært ved at komme på benene igen? Så er juli måned, altså dagen eller måneden, hvor det endelig begynder at lette, og hvor du kan mærke, at du får det bedre. Og det bliver permanent. Det er ikke kun for juli måned. Det fik jeg ikke formuleret super fantastisk, så det må du lige høre igen. Det næste kort, du har fået, det er The Empire. Og The Empire handler om at sidde på sin trone, være målrettet. Måske står du med juridiske sag. En juridisk sag, hvis ellers jeg kunne snakke. Som venter på en afgørelse. Og The Empire, han er altså
Han ved godt, hvordan sol og måne skal fordeles ligeligt, og han er fair og retfærdig. Han er måske hård, men han er retfærdig. Så der kommer altså til at falde en dom eller en afgørelse, hvis du har noget juridisk på din tallerken i den her måned. Han er også den, som man søger råd til. Det er ham, man kommer til, hvis man er i tvivl om, ligesom vi mennesker, vi nogle gange har brug for nogle økonomiske vejledning, så går vi til en revisor, eller vi tager kontakt til en til en leder af en eller anden form, og det er ham, der ligesom deler tingene op. Han er også særligt forbundet til universet, så ved at universet er altså lige i ryggen på dig. Vi har nemlig universet lige her bag ved hans stol, og så har vi stenmuren bag ham, og det her med at alle mennesker har brug for en rock, altså en de kan læne sig op af, en som er retfærdig og som kan nusse en på kinden i svære tider. Og nu siger jeg jo ikke, at du gennemgår en svær tid, men ham her, ham kan du altså stole på. Så har lige et øje på en særlig vis mand. Det kan også være en kvinde, fordi det er en generel læsning i dit liv. Men jeg ser altså ikke den her person af dig. Det ser jeg altså som værende en person, som du søger vejledning og hjælp hos, når det så er sagt. Så har du fået fire stave. Altså, hvor fantastisk kan det ikke være? Det er en fest, og ofte en fest, der er forbundet med kærlighed. Så måske du skal til bryllup, måske du skal giftes, måske du selv holder en stor fest, men der bliver altså et gilde uden lige. Vi har, jeg ved ikke, om du kan se det. Jo, jeg tror lige, du kan ane. Vi har altså de to duer, og duer er jo, altså turtelduer, det giver jo sig selv, er et symbol på kærligheden. Så skal du ikke til fest, så vil du med al sandsynlighed møde prinsen eller kvinden på den hvide hest. Der er i hvert fald amoriner i luften. Vi har hernede, jeg ved ikke om du kan dårligt nok se det, men der er altså noget lys, der kommer op her og danner et hjerte. Og vi har vejen ud i fremtiden, så det her det er altså noget stabilt, det er noget holdbart, det er noget, du godt kan bygge videre på. Er du fastsat i et parforhold, så vil du altså skulle gå til en fest, som bliver en fejring af kærligheden. Det kan være guldbryllup, det kan være kobberbryllup, det kan også være et bryllup, det kan være det kan være et baby shower, men hvor man simpelthen fejrer kærligheden. Jeg tror du har forstået pointen. Det bekræfter det næste kort også, fordi du har fået celebration, så der er altså virkelig der er fuld fart over feltet her i juli måned for dem, der er tyr. Og der skal altså, der er noget fest og noget farver, og der bliver en masse mennesker, du kommer til at socialisere dig med. Du er særlig passioneret, og der altså, your soul is on fire. Du brænder virkelig i positiv forstand for det, som du sætter dit øje for at det, du sætter dit mål for her i juli måned. Så lad dig endelig ikke stoppe og blive ved med og brænde, fordi det smitter på alle os andre. Så har du fået visions, og visions handler om og have nogle visioner her for livet. Apropos, altså det går jo egentlig bare igen, det her med at være målsat, det er bare nogle andre ord. Vi har
vi har månen i baggrunden her, og månen symboliserer jo ens intuition, og den her måne, den er stor, den er lækker, den er rund, og det kan vi jo godt lide, fordi det betyder, at du har en særlig stærk intuition her i juli måned. Så stol nu på din mavefornemmelse, og gå efter det, som du kan mærke inde i dig, og lad være med at lade dig forblænde af alle mulige andre kommentarer. Du er selvsikker, og du er stærk her i juli måned, og det kunne jo ikke være mere fantastisk. Når det så er sagt, så har jeg selvfølgelig også trukket en krystal til dig, og du har fået soldalit. Jeg tror ikke lige, det var helt rigtigt udtalt. Soldalit. Vær social og en del af gruppen. Skab sunde og støttende nye venskaber og forbindelser ved at involvere dig med en gruppe ligestillede mennesker. Så du skal altså ud og socialisere dig. Du skal til noget fest. Du skal ud og slå håret løs, og du skal ud og have det mega sjovt. Så kære tyr, kan du få en helt igennem fantastisk juli måned. Jeg vil gerne takke dig for al din opbakning og din støtte. Det betyder så meget for mig. Smid endelig en kommentar, book en læsning. Det kan jeg virkelig anbefale. Og ellers må du bare have en helt igennem fantastisk juli måned. Vi ses i august. Hej!